får dem til at grine to gange, sagde de. Men tænk, hvis man kun skulle mødes med folk, man var enige. Og de har nu betyder ikke blot stemple. Men vi er nødt til at udfordre de her miljøer. Fordi der er mange grunde, og derfor kan løsningerne ikke kun være en. Der er nødt til at være flere løsninger, end den ene. Så jeg håber, det var svar nok. Og som du kan høre, har jeg været politiker, så jeg har god til at svare kort. Og du kan godt svare.